At præsentere sig. Godmorgen. Godmorgen. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Og hvordan har du det? Jeg har det også godt. Hvad hedder du? Jeg hedder Sigrid. Jeg hedder Mikkel. Dejligt at møde dig. I lige måde. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra England. Jeg kommer fra Italien. Jeg elsker Italien. Ja, Italien er smukt. Har du været i Italien før? Ja, jeg har været der 2 gange. Hvor længe har du boet i Danmark? Jeg har boet her i 4 år. Du taler meget godt dansk. Tak du også. Er du studerende? Ja, jeg studerer på universitetet. Spændende. Jeg er også studerende. Hvad studerer du? Jeg studerer kunst. Og hvad studerer du? Jeg studerer historie. Det lyder interessant. Tak. Kunst er også interessant. Ja, jeg elsker kunst. Hvor gammel er du? Jeg er 20 år. Hvor gammel er du? Jeg er 34 år. Du er ældre end mig. Ja, og du er yngre end mig. Bor du her i byen? Ja, jeg bor her. Jeg bor i en lejlighed. Er din lejlighed lille eller stor? Min lejlighed er lille, men pæn. Mit hus er også lille. Har du kæledyr? Ja, jeg har en kat. Har du kæledyr? Jeg har en hund. Jeg har ikke en kat. Kan du bedst lide hunde eller katte? Jeg kan bedst lide hunde. Jeg kan ikke lide hunde. Det er trist. Kan du lide kaffe? Ja, jeg elsker kaffe. Jeg kan bedre lide te. Te er også godt. Drikker du ofte te? Ja, jeg drikker te hver dag. Det er sjovt. Har du søskende? Ja, jeg har en bror. Jeg har en søster. Hvad hedder din søster? Min søster hedder Lisa. Hvad hedder din bror? Min bror hedder Bruno. Hvad laver du i din fritid? Jeg læser gerne bøger. Og hvad laver du gerne? Jeg maler gerne. Det lyder godt. Tak. Kan du lide film? Ja, jeg kan lide film. Hvilke film kan du lide? Jeg kan lide eventyrfilm. Hvilke film kan du lide? Jeg kan lide komedier. Sejt. Vi burde se en film en dag. God idé. Hvornår har du tid? Måske i weekenden. Perfekt. Vi ses senere. Vi ses senere. Spørge om vej. Undskyld, hvor er stationen? Stationen er ikke langt væk. Godt. Hvordan kommer jeg derhen? Gå lige ud. Okay, lige ud. Drej så til venstre. Venstre, forstået. Gå så 2 gader mere. 2 gader, okay. Så ser du stationen. Mange tak. Det var så lidt. Er stationen stor? Ja, den er ret stor. Er der en billetautomat der? Ja, der er mange automater. Hvor lang tid tager det at gå? Cirka 5 minutter. Det er ikke længe. Nej, det er meget tæt på. Tak for hjælpen. Intet problem. Hvad hedder du? Jeg hedder Mikkel. Jeg hedder Sigrid. Hyggeligt at møde dig, Sigrid. I lige måde. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Aarhus. Og hvor kommer du fra? Jeg kommer fra København. Det er fedt. Hvorfor skal du til stationen? Jeg vil tage til København. København er smuk. Ja, det har jeg hørt. Hvornår kører dit tog? Mit tog kører klokken 15. Så skal du skynde dig. Det er rigtigt. Så må jeg gå nu. Held og lykke. Er der en café ved stationen? Ja, der er en café. Godt, jeg har brug for kaffe. God tur til København.
tak. Og et sidste spørgsmål. Ja, hvordan kan jeg hjælpe? Er der et supermarked i nærheden? Ja, supermarkedet ligger ved siden af stationen. Super, tak. Velbekomme. Farvel. Farvel. I supermarkedet. God dag. Goddag. Velkommen i min butik. Tak. Har du brød? Ja, vi har brød. Vil du have hvedebrød? Nej. Jeg vil have fuldkornsbrød. Okay, her er fuldkornsbrødet. Tak. Hvad koster brødet? Brødet koster 20 kroner. Godt, jeg tager en brød. Skal du bruge andet? Ja. Har du mælk? Ja, vi har mælk. Vil du have sødmælk? Ja. En flaske sødmælk, tak. Har du også æg? Ja, vi har æg. Vil du have 6 eller 10 æg? Jeg vil have 10 æg, tak. Har du også ost? Ja, vi har ost. Hvilken ost vil du have? Jeg vil have Gouda. Hvad koster osten? Osten koster 30 kroner. Vil du have frugt? Ja, jeg vil have frugt. Har du æbler? Ja, vi har æbler. Vil du have røde æbler? Ja, 5 røde æbler, tak. Her er æblerne. Tak. Har du bananer? Ja, vi har bananer. Jeg tager 3 bananer. Okay, her er bananerne. Hvad koster det hele? Det hele koster 100 kroner. Her er 100 kroner. Tak. Vil du have en pose? Ja, en pose, tak. Her er din pose. Mange tak. Det var så lidt. Jeg har glemt noget. Hvad har du glemt? Jeg mangler vand. Hvor mange flasker skal du bruge? Jeg skal bruge 10 flasker vand. Vil du have stille vand eller med brus? Stille vand, tak. Her er 10 flasker stille vand. Tak. Hvad koster det? Det koster ekstra 100 kroner. Jeg vil gerne betale med kort. Intet problem. Tak. Hav en god dag. Tak, i lige måde. At reservere et bord på en restaurant. God aften. God aften. Velkommen til restaurant Jensen. Tak. Kan jeg reservere et bord? Ja, selvfølgelig. Til hvor mange personer? Til 4 personer. Hvornår vil du reservere? Til i aften kl. 19. Klokken 19, forstået. Har I ledige bordet? Ja, vi har ledige bordet. Hvad hedder restauranten igen? Restauranten hedder Restaurant Jensen. Hvor ligger restauranten? Den ligger på Hovedgade 10. Okay, det har jeg forstået. Hvad hedder du? Jeg hedder Clara. Alt klart. Bordet er reserveret til dig. Mange tak. Det var så lidt. Har I et menukort online? Ja, menukortet er på vores hjemmeside. Så kigger jeg på menukortet online. Vil du vide mere? Ja, tak. Har I vegetarretter? Ja, vi har mange vegetarretter. Det er super. Det glæder mig. Hvad vil du spise? Måske en grøntsagssuppe. Grøntsagssuppen er meget lækker. Har I vin? Ja, vi har rødvin og hvidvin. Perfekt. Jeg kan lide hvidvin. Vi har en meget god hvidvin. Hvad koster et glas? Et glas koster 40 kroner. Okay, det er fint. Alt klart. Vi ses senere. Vi ses senere. Tak. Det var så lidt. Et spørgsmål mere. Ja. Hvad vil du vide? Har I parkering? Ja, bag restauranten. Super, tak. Intet problem. Er der dresscode? Nej, der er ingen dresscode. Godt, tak.
Ses klokken 19. Ja, vi ses. Hej hej. Hej hej. Hos lægen. Godmorgen. Godmorgen. Hvordan har du det? Jeg har det ikke godt. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Jeg har hovedpine. Har du også feber? Nej. Jeg tror ikke, jeg har feber. Okay, jeg måler din temperatur. Tak, doktor. Sæt dig venligst her. Okay, jeg sætter mig. Har du hoste? Ja, jeg hoster lidt. Siden hvornår har du hoste? Siden i går. Har du ondt i halsen? Ja, lidt. Åbn venligst munden. Din hals er rød. Er det slemt? Nej, det er kun en forkølelse. Hvad skal jeg gøre? Drik meget te med citron. Okay, jeg kan godt lide te. Det er godt. Tag også disse tabletter. Hvor ofte skal jeg tage tabletterne? Du skal tage dem 2 gange om dagen. Okay, tak. Vil dig meget. Det gør jeg. Kom venligst igen om 3 dage. Okay, jeg kommer igen om 3 dage. Hvad hedder du? Jeg hedder Sigrid. Alt klart. God bedring. Tak, doktor. Det var så lidt. Hvad koster undersøgelsen? Den er gratis med sygesikringen. Jeg har mit sundhedskort. Perfekt. Vis mig kortet, tak. Her er mit kort. Tak. Alt i orden. Kan jeg gå nu? Ja, du kan gå. Tak for hjælpen. Det var så lidt. Er der et apotek i nærheden? Ja, det ligger ved siden af bygningen. Super, tak. Hej hej. Hej hej. Hold dig rask. Jeg prøver. Købe billet. God dag. God dag. Hvor vil du rejse? Jeg vil til Aarhus. Hvornår vil du rejse? I eftermiddag. Hvilket tidspunkt? Klokken 14. Der går et tog klokken 14:10. Perfekt. Hvad koster billetten? En billet koster 220 kroner. Okay. Jeg tager en billet. Vil du have enkelt eller retur? Kun enkelt. Tak. Okay. Her er din billet. Tak. Fra hvilket spor kører toget? Toget kører fra spor 5. Spor 5 forstået. Toget kører til tiden. Godt, tak. Vil du reservere sæde? Nej tak. Okay. God tur til Aarhus. Tak. Hvor lang er turen? Den tager cirka 3 timer. Okay, det er det ikke langt. Nej, det går hurtigt. Er der kaffe i toget? Ja, der er cafévogn. Super, jeg elsker kaffe. Så er du det rette sted. Tak for informationen. Selv tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Mikkel. Jeg hedder Sigrid. Hyggeligt at møde dig, Sigrid. I lige måde. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Frankrig. Frankrig er smukt. Ja, jeg kan lide Frankrig. Hvorfor rejser du til Aarhus? Jeg besøger venner. Det lyder godt. Ja, jeg glæder mig. Hav det sjovt. Tak. Kan jeg betale kontant? Ja, selvfølgelig. Her er 220 kroner. Tak. Alt i orden. Har du en køreplan? Ja, her er en køreplan. Tak. Det hjælper mig. Selv tak. Farvel. Farvel. Ha' en god dag. Tak. I lige måde. På caféen. Godmorgen. Godmorgen. Hvad vil du have? Jeg vil gerne have en kaffe. Sort eller med mælk? En kaffe med mælk. Tak. Okay, en kaffe med mælk. Hvad koster den? Kaffen koster 25 kroner. Fint. Det er billigt. Vil du spise noget? Ja, jeg er sulten.
Har I kage? Ja, vi har chokoladekage. Jeg elsker chokolade. Super! Vil du have et stykke kage? Ja, tak. Okay, det kommer straks. Tak. Har I te? Ja, vi har sort te. Jeg tager også en te. Okay, altså en te og en kaffe. Ja, præcis. Tak. Sætter du dig her? Ja, jeg sætter mig ved vinduet. Okay, jeg bringer det hele snart. Mange tak. Det var så lidt. Hvad hedder du? Jeg hedder Sigrid. Jeg hedder Mikkel. Hyggeligt, Mikkel. I lige måde. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Australien. Wow, Australien. Ja, det er meget smukt der. Hvorfor er du her? Jeg studerer her. Hvad studerer du? Jeg studerer biologi. Det lyder spændende. Arbejder du her hver dag? Nej, jeg arbejder kun i weekenden. Det er godt. Ja, jeg kan godt lide jobbet. Det er dejligt. Her er din kaffe. Tak. Den dufter godt. Og her er kagen. Wow, den ser lækker ud. Velbekomme. Tak. Vil du have mere? Nej, det er alt. Okay, vi ses senere. Vi ses senere. Hej hej. Farvel. Købetøj. Goddag. Goddag. Velkommen. Har I t-shirts? Ja, vi har t-shirts. Jeg søger en blå t-shirt. Vi har også blå t-shirts. Det er perfekt. Hvilken størrelse bruger du? Jeg bruger større M. Her er en t-shirt i større M. Kan jeg prøve den? Ja, prøverummet er ved siden af toiletterne. Okay, tak. Det var så lidt. Den passer godt. Super. Vil du købe den? Ja, jeg tager den. Okay, t-shirten koster 120 kroner. Vil du have en pose? Ja, jeg vil gerne have en pose. Her er din pose. Har I bukser? Ja, vi har jeans. Jeg søger et par sorte bukser. Her er sorte bukser. Hvilken størrelse er det? Det er strato 32. Okay, det er fint. Vil du købe dem? Hvad koster bukserne? Bukserne koster 240 kroner. Okay, jeg tager dem. Alt sammen koster 360 kroner. Har I jakker? Ja, derover er jakker. Jeg søger en rød jakke. Her er en rød jakke. Den er flot. Den røde jakke koster 400 kroner. Den blå jakke er lidt billigere. Det er dyrere. Vi har også billigere jakker. Okay, jeg kigger senere. Intet problem. Tak for hjælpen. Det var så lidt. Hvad hedder du? Jeg hedder Sigrid. Jeg hedder Mikkel. Hyggeligt at møde dig, Mikkel. I lige måde. Farvel. Farvel. På biblioteket. God dag. God dag. Velkommen til biblioteket. Tak. Har I bøger på dansk? Ja, vi har mange bøger. Jeg søger en let bog for begyndere. Ja, disse bøger er gode for dansk studerende. Tak. Har I også børnebøger? Ja, det er over. Super. Jeg kigger på dem. Har du brug for hjælp? Ja, måske. Hvilke bøger kan du lide? Jeg kan lide eventyrhistorier. Her er en eventyrbog. Det lyder godt. Den er god for begyndere. Perfekt. Kan jeg låne den? Ja, har du et lånerkort? Nej. Hvordan får jeg et? Udfyld venligst denne formular. Okay, tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Sigrid. Fint. Her er der formularen. Tak. Hvor længe kan jeg beholde bogen? Du kan beholde den i 2 uger. Okay, det er godt. Vil du have en bog mere?
Ja. Har I rejseguider? Ja, rejseguiderne er derovre. Jeg søger en om Danmark. Her er en rejseguide om Danmark. Tak. Kan jeg også låne den? Ja, selvfølgelig. Hvad koster det? Det er gratis. Wow, det er super. Ja, biblioteket er gratis. Tak for hjælpen. Velbekomme. Hvad hedder du? Jeg hedder Sigrid. Jeg hedder Mikkel. Hyggeligt at møde dig, Mikkel. I lige måde. Hvornår lukker biblioteket? Klokken 18. Okay, tak. God fornøjelse med bøgerne. Tak. Farvel. Farvel. Et spørgsmål mere. Ja. Hvad er det? Er der wifi her? Ja, koden står her på skiltet. Super, tak. Velbekomme. I parken. Hej. Hej. Hvordan går det? Jeg har det godt, tak. Og dig? Jeg har det også godt. Kan du lide parken? Ja, parken er flot. Ja, jeg kommer tit her. Det gør jeg også. Bor du tæt på? Ja, jeg bor her i byen. Det gør jeg også. Hvad hedder du? Jeg hedder Sigrid. Jeg hedder Mikkel. Hyggeligt at møde dig, Mikkel. Hyggeligt at møde dig også, Sigrid. Hvad laver du her? Jeg går gerne tur. Det gør jeg også. Har du en hund? Nej, men jeg kan godt lide hunde. Jeg har en hund. Og hvad hedder den? Den hedder Max. Det er et sødt navn. Tak. Kan du lide dyr? Ja, jeg elsker dyr. Har du kæledyr? Ja, jeg har en kat. Sejt. Hvad hedder den? Den hedder Luna. Flot navn. Tak. Hvad laver du til daglig? Jeg er studerende. Og dig? Jeg arbejder på et kontor. Hvad laver du der? Jeg er sekretær. Det lyder spændende. Det er okay. Hvad studerer du? Jeg studerer ingeniørfag. Wow, det er sejt. Tak. Kan du lide sport? Ja, jeg løber gerne. Det gør jeg også. Skal vi løbe sammen? God idé. Hvornår? Måske i morgen. Okay, i morgen klokken 8. Perfekt. Her i parken. Ja, her. Super. Jeg glæder mig. Det gør jeg også. Kan du lide musik? Ja, jeg elsker musik. Hvilken musik kan du lide? Jeg kan lide popmusik. Og dig? Jeg kan lide rockmusik. Sejt. Vi skal til koncert engang. God idé. Okay, vi ses i morgen. Vi ses i morgen.